Der bliver talt rigtig meget om det, når du så viser følelser. For eksempel efter terrorangrebet i yeah. marts i København. Yeah. Prøv lige at se det her klip. Men det er også spørgsmålet om, hvem er den virkelige Heldetorning? Mm. Den person, vi ser nu, statsmands Thorning, ansigtet i de rette folder, en lille tårig øje, er det skuespil? Er det i virkeligheden det, du gerne vil undgå, at vi tror, at det er skuespil? Nej, jeg synes bare, at det er ret sjovt, fordi så jeg er mange, mange år blevet beskyldt for, og man kan ikke mærke mig, og man vil gerne se mere øh, følelser. Og jeg var meget påvirket i de dage, og jeg var meget påvirket, da jeg gik til begravelserne. Og jeg mener, at der findes ikke en menneske, som vil kunne gå til de her begravelser, uden at blive følelsesmæssigt påvirket af det. Men det er så sjovt, at når man så bliver følelsesmæssigt påvirket, så må det være skuespil. Så der kan man så ikke rigtig vinde i, i den situation. Men er det noget, du tænker over? Altså, når, når du står der, tænker du så lige, oh, nu skal jeg lige passe på med at græde, eller nu er det jo okay altså, jeg, at løse jeg, jeg, jeg har meget lidt til tårer, så hvis jeg går til en begravelse, og de to meget, meget tragiske hændelser, øh, to mennesker, der, der skulle have været her endnu, øh, det synes jeg simpelthen var så tragisk, så jeg skulle tage mig sammen for ikke at, at græde mere i virkeligheden. Det var meget, meget tragisk. Og bare når jeg tænker på det nu, jeg synes det er så forfærdeligt, øh, og har egentlig meget lidt til tårer. Og det er ikke en tid vi ser så meget A, hvordan skal jeg det kan være? Jeg ikke gå rundt og tude helt. <laughs> Nå, men altså, Jeg har jo masser af opgaver, jeg skal løse, øhm, og, og jeg synes jo også, at man skal gøre sig umage med alle de opgaver, man skal løse i uh, hverdagen. Og der er ikke nogen, der har stor behov for at se mig bære følelserne udenpå. Jeg skal løse opgaver, jeg skal træffe beslutninger, og jeg skal bruge hovedet, når jeg gør det, og det tror jeg også